Altså, i dag der viser jeg, hvordan I får Boogie Down. I skriver Epic, I går ind på jeres computer, så går I ind på Google. Skriver I Epic Games. Så kommer der sådan en, der epicgames.com. Trykker I der, ikke? Så kommer der Epic Games. Trykker på den. Account. Så skal I logge ind. Jeg er logget ind. Så account. Så går I ned på den der hedder password. Scroller ned. Skal jeg mor og far, eller jeg selv fået en e-mail på den account, det er I logget ind med. Og så trykker jeg set out. Og så skriver I koden. Og så trykker jeg på den, og den her. Og så skriver jeg koden, så trykker jeg på den der. Og så logger jeg ind på Fortnite, som jeg er ved at gøre. Og så når I har skrevet den kode, så lukker I bare computeren ned. Det gør I, gider ikke lige gøre. Og så herinde, så går vi lige ind på Fortnite. Boogie, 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 yeah, boogie, boogie, boogie. Så er I herinde. Så kan I altid lige. Og så går I derind, og så scroller I ned. Og så har I Boogie Down. Og så en ting mere. Så kan I også gå herind. Ja, I kan I også spille koppen der. Går I ind på Item Shop. Så kan I også gå herind. Nu har jeg kun 150 viewer. Og så kan I gå herind, så kan I gifte jeres venner. Hvis I gider det selvfølgelig. Nå, det var alt for den her video. Og I kan lige se, om jeg kan spille koppen egentlig. Så går vi ind her og spiller koppen. Ja. Hvad satan? Går jeg på burial. Og så her. Så er der den der kop. Easy, tryk. Ready up. Og så kan jeg selvfølgelig ikke spille den, fordi jeg ved egentlig ikke hvorfor. Og det var alt for den her video. Så den får I Boogie Down.